Ja, så tror jeg, at kameraet kører og ruller. Ja, jeg hedder Michael Hamilton til jer, der ikke skulle vide det. Og i dag er det den 21. maj 2012. Og jeg er stort set lige vågnet. Går ud og løbe Copenhagen Marathon. Og det var jo en spændende oplevelse. Det var lidt varmt i går, men en god oplevelse var det også. Det der så sker, det vil jeg gerne demonstrere, fordi at det der sker inde i mig, og sikkert også rigtig mange andre maratonløbere, som jeg synes jeg efterhånden godt begynder at kalde mig, nu har jeg gennemført mit 4. Det er, at de næste 3-4 dage, der er man sådan meget op at køre. Man rammer det der punkt inde i ens psyke, sjæl, så man ikke kommer, det er et sted man ikke kommer så tit. Og jeg kan også fortælle jer, at de sidste 2 måneder, der har jeg ikke drukket alkohol. Sidste gang jeg sådan drak, det var til den her hædersprisfest, som DRFA, Danske Jazz, Beat og Folk Autorer afholdt. Og det i sig selv er jo, altså når man har været til sådan en fest, hvor der har været fri bar, så har man de her meget følsomme og en smule egocentriske kunstnere. Det er jo nok den bedste afvending man kan komme på, fordi så har man ikke lyst til at drikke de næste 2 måneder efter sådan en fest. Men nu har jeg løbet mit maraton, og det er sådan typisk det jeg gør, når jeg ikke, eller når jeg skal løbe maraton, så drikker jeg ikke et par måneder op til. Men det skal i hvert fald, se, ja, nu åbner jeg så en øl. Så nu har jeg tænkt mig at lave det her lille eksperiment, hvor hurtigt kan jeg blive fuld, mens jeg sidder og snakker. Det tager måske 3-4 minutter. Ja, øl er det. Til dem der ikke bevæger sig så meget inden for den der alkoholiske sfære, så er det øl jeg drikker. Nå, men som sagt er det den 4. maraton. Det var den 4. løb i går. Og så tænker jeg også, at jeg måske burde, det kan du sagtens sige, Michael, 4 maratoner, men hvad nu med, altså, kan du bevise det? Jeg kan i hvert fald flashe mine medaljer. Ja, det er sådan noget, jeg aldrig kunne få at gøre ellers, men nu er jeg jo, som I kan mærke på mig, allerede lidt fuld. Ja, den her, det er Aarhus City Marathon, det første jeg løb. Jeg får simpelthen lyst til at drikke noget mere. Det her humør. Det er noget, et stykke tid siden, at der sidst er den her flaske, ikke den stadig har what it takes. Skål derude. Jeg håber I drikker med, mens at de ser den her meget spændende og selvudleverende video. Det bliver spændende, hvor fuld det kan nå at blive. Ja, den er sgu god. Den bliver bedre med årene. Ja, så kan man selv indsætte et eller andet i den sammenligning der, hvis jeg har lyst til. Nå, vi kan også lige prøve at se her. Så løber vi også. Så er det meget fine medaljer. Jeg kan mærke, at det slår hårdt. Og uretfærdigt. Ja, her er den fra sidste år på det virkelig. Ej, jeg har lyst til at drikke en lille whisky også. Det skal satme fejres, at jeg har gjort det igen. Så
Det er også et stykke tid siden, jeg har haft gammel binde. Ja, skål derude. Så. Og allerede nu er jeg blevet stiv. Og der skal jeg prøve at se. Den tredje medalje, det er fra Viborg City Marathon. Den er også meget fin. Nej, se nu der. Eller se nu der. Ja, det er der I skal se. Uha. Jeg skal lige have en lille tår kaffe. Jeg ved ikke, hvad I drikker derude, men jeg håber, I drikker meget her i sommervarmen, fordi at nu er det jo som bekendt sommer. Det gjorde det lige langt i går, den 20. maj 2012. Og så vidt jeg kan se udenfor, så fortsætter det gode vejr, hvor det slap i går. Det er ikke noget, jeg har så meget med at gøre. Jeg har ikke været derude og kigge på det, men jeg kan bare se ud af vinduet, det er godt vejr. Jeg har også selv set ind i fjernsynet, at det skal fortsætte. Så ja, nå. Men hvad kan jeg mere fortælle? Det kan være, I har nogle spørgsmål til mig. Ja. Så kan I jo skrive inde på det der Facebook, eller hvor I har lyst til at skrive henne. Det smager jo godt sådan efter sådan 2 måneder, hvor man ikke har drukket noget som helst af den slags. Ja. Jeg kan godt se, at det er ikke den mest spændende video, den her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det her i grunden. Men jeg gjorde det. Og her er den medalje fra i går. Ja. Så her er de så. Mine 4 styks. Ja, så kan det vist ikke blive mere bling bling. Sådan er det med os hiphop artister. Vi kan jo godt lide at flashe vores forskellige ting og sager, vi har tiltusket os. Nå, jeg skal drikke videre. I må hygge jer derude. Det var en fornøjelse at drikke en lille morgenbajer med jer. Og tak for de klappede og hættede på maraton. Nu slukker jeg. Jeg tror jeg trykker på den her knap herovre, og så afslutter vi den her næsten direkte transmission. Nu lægger jeg det ud på dagen, så lige om lidt, så kan I selv se det. Altså egne øjne. Ja, han fortsat god dag, og nu skal jeg drikke igen, så vi kan se, at jeg har startet igen den øvelse nu her. Ha' det godt. Hej hej.